Yderligere 60.418 danskere har fået første stik med en coronavaccine, mens endnu 18.619 har fået andet og sidste stik. Det viser tal fra Statens Serum Institut (SSI) onsdag. Det betyder, at 2.838.236, svarende til 48,5% af befolkningen, har fået mindst et vaccinestik. 1.542.215 danskere er færdigvaccineret. Det svarer til 26,4% af befolkningen. Her kan du se, hvordan vaccinationerne fordeler sig regionalt. Region Hovedstaden. 902.072 personer har påbegyndt vaccination. 48,6% af regionens borgere færdigvaccineret. 467.880. 25,2. Region Midtjylland. 620.575. 46,5. Færdigvaccineret. 350.908. 26,3. Region Nordjylland. 280.188. 47,5. Færdigvaccineret. 162.649. 27,6. Region Sjælland. 447.971. 53,3. Færdigvaccineret. 235.523. 28,0. Region Syddanmark. 587.430. 48,0. Færdigvaccineret. 325.255. 26,6. I øjeblikket bliver vacciner kun tilbudt personer over 16 år. SSI opgør alligevel andelen af vaccinerede i forhold til hele befolkningen, fordi man ønsker at vurdere, hvor tæt man er på flokimmunitet. Desuden forventes vacciner på et tidspunkt at blive tilbudt til yngre aldersgrupper. Opgørelsen medregner kun de vaccinerede borgere, som stadig er i live og har bopæl i Danmark. Bemærk, at antallet af personer, der har fået første stik, også omfatter dem, der har færdiggjort vaccinationen. SSI gør opmærksom på, at der kan være en forsinkelse i registreringen af de givne vacciner. Kilde: Statens Serum Institut. Ritzau.